Er I færdige med at spise de der tykke ting? Må tage den sidste smør væk. Den, så kan I nemlig lege med mig. Kan I lege med mig? Kan I lege med mig? Prøv at se her. Det er dem, jeg skal lege med. Det er dem, jeg skal lege med. Skal vi prøve at præsentere jer? Kan vi det? Skal vi prøve at præsentere jer, som om de kan holde styr på, hvor I er henne så? Her var en krudule, som hedder Grå Dreng. Grå Dreng. Jeg er Grå Dreng. Det var Grå Dreng. Og her har vi ingen halsbånd. De har alle sammen to halsbånd på. Og den her, den har kun et på, så den hedder ingen halsbånd. Og denne her hedder lyserblå med mønster på. Lyserblå med mønster på. Jeg er også nødt til at tjekke, fordi de ligner hinanden rigtig meget. Det her, det er blå med poter på. Blå med poter på. Hvem har vi der? Der har vi lyserblå uden og lilla. Her har vi lilla stribe. Lilla stribe. Og her har vi mørkeblå. Ja, her har vi mørkeblå. Og sagde vi rød med stribe. Ellers var hun i hvert fald her. Og vi blev enige om, der var ikke mere snoller. Det var blevet væk. Og her har vi orange pige. Orange pige. Her har vi lyserblå. Lyserblå. Hvem mangler vi? Hvem mangler vi? Jeg synes, vi mangler dig. Hvem mangler dig? Og vi mangler dig. Og må vi se her? Dig har vi haft. Dig har vi haft. Og dig har vi haft. Og dig har vi haft. Og dig har vi haft. Har vi haft jer alle sammen ellers? Lad os lige se, hvad der ligger der. Åh, nu skal jeg ikke finde en kvinde nede der. Der. Og dig. Og dig. Så har vi haft dem alle sammen. Den sidste vi mangler. Det var sort med sølvstribe. Sort med sølvstribe. Du skal lige blande dig udenom. Sort med sølvstribe. Ja, jeg tror, jeg har haft dem alle sammen. Ja. Det er godt, I snart skal flytte hjemmefra, så I kan få jeres helt egen legekammeratfamilie. Ikke os? I er nogle barøler, ikke? Ja, det er altså ikke til at se nogen. Hvorfor søren, der er I hissige? Hvorfor søren, man skal passe på, at I putte fingrene dernede? De er alle sammen legesyge. De er alle sammen vilde. De er alle sammen kælen. Men der er bare lidt forskel. Og det fordeler vi dem efter, ikke? Ikke mors fingre. I kan tage den her. I kan tage bamsen. Ikke mors fingre. For søren der. Det var godt. Ja. Men jeg tror mest, de kan se mig. Så der må også have mig at se, om det hjælper. Ja. Jeg der ligger derinde under kameraet. Kom lige herhen, så vi sidder og kan se jer. Hele, hvor de kan se jer. Jo, I skal lege jer med på det hele. Jeg kommer med det. Og der er en mindre, så kan I ikke være der. Ikke? Jo. Jeg laver simpelthen hegnet lidt mindre, så I forhåbentlig kan se flere valpe. De må ikke hoppe op af mig. Hopper de op af mig, så giver jeg dem et bid. Jeg kunne endda finde på at give dem sådan en lille spark med min fod. Der er selvfølgelig nogen, der synes, det er synd at give dem bid og spark. Jeg synes, det er synd ikke at lære dem det. Og som I kan se, så har de allerede næsten lært, at de ikke må hoppe op. Jamen, så kan I da lade være, hvis I ikke gider hinanden.
Lækker. Frækker dig. Hva? Er I nogen frækker dig? Nej, I skal ikke ligge dernede foran kameraet, for så kan de ikke se jer. De kan ikke se jer hernede den ende. Kom her, mor, op i den anden. Kom her, mor, op i den anden. Kom her, op i stedet for. Kan I tage denne her? Ja, I kan tage denne her. Er der ikke nogen, der gider tage den?